Til den her utrolig lækre rutebilslagkage skal vi bruge kakao, hvedemel og bagepulver, sukker og æg. Og det er bare til lagkagebundene, som jeg starter med at vise jer. Jeg starter med at røre de tørre ingredienser sammen her. Og så skal jeg bare have æggen op til sukker. Og så skal vi ellers bare piske dig ud af. Og det er vigtigt, at du pisker 5-10 minutter, indtil at din masse er meget, meget luftig. Og det skal lige siges, at da jeg var barn, så lavede vi altid den her lagkage til fødselsdag, og der købte vi bare lagkagebunden. Men jeg synes altså, at det er lidt sjovere og lidt mere lækkert at lave dem selv. Når din æggesnaps her er meget luftig, så kan du bare sige de tørre ingredienser ned i. Og når de så er siddet helt fint ned i, så skal vi bare have vendt dem op i messen. Det er en meget nem lagkage det her. I princippet kan man egentlig bare købe en pakke mørke lagkagebunden, en pakke rutebiler, og en halv liter fløde, og så kan man lave sådan en her lækker lagkage. Jeg synes så, det er lidt mere lækkert, hvis man pepper den op med noget frisk frugt eller lignende. Men bare sørg for at få vendt de tørre ingredienser op i dejen her, og husk at komme ned på bunden, for der kan tit gemme sig lidt tørre ingredienser nede i messen, som man lige har overset. Så når det er vendt godt sammen, så skal vi bare lige have gjort en form klar. Jeg sprayer den bare lige med noget sprayfedt. Du kan også smøre den med noget fedtstof. Og så kommer jeg bare dejen ned i, og så skal den ellers lige jævnes en lille smule ud. Og så skal den selvfølgelig bare ind i ovnen og bage. Så det er egentlig meget nemt at lave de her lagkagebunder, og jeg synes, det smager lidt bedre at lave dem selv. Her har jeg fløde og bananer og rutebiler. Og jeg starter bare lige med at piske min fløde til stift skum. Skal cirka være sådan her. Og så skal vi ellers bare have rutebilerne op i. Og jeg vælger at knuse dem i hænderne, men du kan sagtens komme dem i en plastikpose for eksempel, og så med en kagerulle eller lignende, kan du give dem nogle ordentlige tæsk. Jeg kan godt lide, når der stadig er nogle stykker tilbage i rutebilerne. Men du kan godt altså banke dem helt fint ud, eventuelt køre dem i en foodprocessor. Men jeg ved ikke, jeg synes måske, det er lidt synd. Jeg synes, det er ret lækkert, når der er de her kakao med rengstykker i cremen. Men det er måske lidt en smagssag. Når du har fået knust dine rutebiler, så skal de bare vendes op i massen her. Og så har du nærmest cremen til din lagkage, eller du har cremen til din lagkage. Så tager jeg fat i nogle bananer, som jeg bare lige tager skrællen af. Og så skal de ellers skæres i skiver. Her kan du godt tilsætte bær, eller vindruer, eller kiwi, eller mango, eller hvad det lige måtte være. Min yndlingsversion, som jeg fik ved min kusine, det var med himbær og blåbær og bananer og kiwi, tror jeg, måske. En masse sådan frugter, fordi at cremen her er meget sød. Den er perfekt til en børnefødselsdag, den her lagkage. Det fik vi altid, da vi var små. Som jeg sagde, med købte lagkagebunden og så bare en pakke rutebiler og en halv liter fløde. Men jeg synes altså, det er lidt lækre nu, når vi er blevet lidt ældre hjemme med mig i hvert fald, at få noget frugt i, fordi at det bliver alt for sødt ellers. Så jeg fordeler bare cremen, som vi kan se, altså med bananer ovenpå, og så lagkagebunden. Og så i to lag. Og så sætter jeg den ellers bare i køleskabet. Jeg vælter lige at smøre min lidt op af siderne, men du kan sagtens lade den være uden. Jeg vælter at smøre den op, fordi at jeg synes, det passede meget til den sådan glasur, jeg lagde ovenpå, at den var sådan meget ren i siderne. Men egentlig så synes jeg næsten, det er pænere, at man ikke smører den op, hvis nu man bare kommer flormelis hen over sin lagkage, eller hvad man vælger. Men jeg valgte altså at lave den her glasur. Min kage har stået i køleskabet natten over. Den kan også godt bare stå nogle timer. Men den smager faktisk rigtig godt, hvis man laver den dagen i forvejen. Så laver jeg en lys glasur, og så kommer jeg noget af den over i en bøtte med noget kakao. Sådan for at lige at lave en mørk glasur. Og det vigtige her er, at du bruger koldt vand til din glasur, fordi vi skal lave et mønster. Så vil vi ikke have, at vores glasur sætter sig lige med det samme. Så når du er tilfreds med konsistensen på din glasur, så kan du bare fordele den ud over din lagkage i så jævnt et lag som muligt. Det er selvfølgelig altid svært, når man har en mørk bund og en lys glasur, fordi at tage det meget tydeligt at se, hvis man ikke fordeler den jævnt ud. Men man kan sige, at med det her mønster, jeg laver, så gør det ikke så meget. Jeg synes ikke, det gør noget, hvis glasuren løber lidt ned ad siderne. Det synes jeg kun har sin egen charme. Så laver jeg sådan nogle her striber med min glasur. Jeg kommer lige den mærkelige glasur i en kanet, og så med
striber hen over den hvide glasur. Og jeg havde godt nok lidt klumper i min kornet her, så det er derfor, jeg lige prøver at sådan presse lidt, eller de her klumper ud gennem det lille hul, jeg har lavet. Så tager jeg fat i en strikkepind, og så kører jeg den ellers bare hele tiden modsatte vej hen over lagkagen. Og så får du de her rigtig fine marmorerede mønster. Jeg er helt vild med det her mønster, og jeg bruger det tit. I kan også se i min chokolademus-video. Jeg kan rigtig godt lide det. Men for at få opskriften her, så trykker du bare på linket under videoen, og så kommer du direkte ind på opskriften inde på min blog. Rigtig god fornøjelse. Jeg håber, I vil lave den her lækre lagkage.